er der Jelly Bean Challenge. Og vi har æblejuice til at tage den grimme smag. Yes. Og en klam brækskål. Og okay, hvad starter vi med? Der er masser af... Ja. Okay, hvad starter vi med? Skal vi tage den blå? Det er den bedste. Ja, okay, så tager vi den blå. Ja, okay. Okay. 3, 2, 1, nu. Jeg har fået blåbær. Jeg har fået tandpasta. Woo! Det smager godt. Det smager okay. Det smager som det der. På som en pæretandpasta. Sådan lidt. Ja. Okay. Okay. Ja. Nu har bøjle på, så ja, det er lidt svært. Jeg har været ude og købe den sammen med en, der hedder Sara. Og hun, vi skulle så prøve den, og så fik en fersken, tror jeg det var. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Og så fik hun bræk. Så hun turde ikke lave det sammen med mig. Så var jeg jo lidt på spanden, for jeg skulle lave det med en eller anden hurtigt som muligt, for jeg ikke lagt en video op i lang tid. Hvilken en skal vi så tage? Skal vi ikke tage den med Trutti Frutti? Nej, det gider jeg så. Hundefoder. Nej, det gør vi bare ikke. Jo, det tager vi. Hvis jeg får hundefoder, ja. Hvad med den der kokos og baby wipes? Ja, okay, den tager vi. Vi tager det hvide. Okay. 3, 2, 1, nu. Jeg har fået baby wipes. Det smager faktisk okay. Jeg har fået kokos. Nej, prøv igen. Jeg har også fået kokos. Har du? Er du sikker? Ja. Der er ingen, der er spyttet ud endnu. Og de dårlige behøves man ikke at synke. Var det baby wipes? Ja. Fy for helvede. Så kan jeg lige se. Skal vi tage den grønne med bussen? Nej, vi tager den der hundefoder. Nej, jeg tør ikke. Kan vi ikke tage den til sidst? Nej, det var den der... Jamen, jeg tør ikke. Hvis jeg får hundefoder. Kom så. Nej, vi tager den til sidst. Jeg kan bare ikke. Ej, vi tager den grønne vand med den grønne der. Jeg tager den. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Okay. 3, 2, 1. Hvad fik du? Den der. Hvad er det? Jeg ikke. Det smager i hvert fald ulækker. Vil det smage sådan lidt af græs? Er det ikke long clips? Jo, det er slået græs. Nå, klar du skulle du 2 ud desværre. Ja. Lille ven. Hvad skal vi tage nu? Der er mega nederen, der ikke er den her. Ja, vi har kun fået en af dem her. Og det var bræk og peach. Ja. De gule der, har vi taget dem? Nej, det er rødden æg, tror jeg, og butterpopcorn. Hvis det er rødden. Okay. Nej, jeg tror, det er muggen også, faktisk. Lugter din? Nej, det gør det faktisk ikke. Ej, jeg er bange nu. Ej, jeg tager sgu ikke. 3, 2, 1. Nu. Fy for nej. Ja, det var ulækkert. Nej, seriøst. Fy for Jeg nåede kun lige at jeg nåede ikke engang at tygge på den. Nej, det gør jeg nærmest heller ikke. Ej. Nej. Hvordan har de lavet det her smag? Seriøst? Hvordan? Så er der den er med Tutti Frutti og... Vi tager Tutti Frutti. Okay. Er det sådan her? Eller var det Bussermand, der var i? Eller var sådan... Det var... Stinky Stinky socks.
Og Tutti Frutti. På at tænke, hvis det var sådan rigtig... Okay. 3, 2. Jeg fik Tutti Frutti. Ja, hvordan var det? Det smagte virkelig sur sok. Jeg sagde ikke, jeg smagte det, men okay. Det smagte af lugten af sur sok. Ja. Den med bussemand. Så er der nu der bussemand, og den der med hundefoder tilbage. Bussemand og hundefoder. Okay. De grønne, det er den der bussemand og saft i et eller andet. Skal vi tage de grønne? Nej, det er dem her. Ja, det er dem der. Hvad er de grønne så? Nå, det er dem der. Hvad var det andet? Hvad var det? Var det bussemand eller... Det var bussemand og et eller andet saft i. Ja. Okay. 3, 2, 1. Fy for ham. Det er jo ikke engang tykket nærmest. Ej, hvor er du lækkert. Ej, hvor er det klamt. Nå, men så er det hundefoder og Nej, jeg kan chokoladepudding. Ej, jeg skal have mere. Du venter, Clara. Ej, hvor er du lækkert. Bussemand. Fy for satan. Ja, det har den der. Ja. Okay. En. Nej, klar. 1, 2, 3. Nej, jeg kan. Julia. Kom nu. Okay. 3, 2, 1. Nej, hvorfor fik jeg det? Jeg fik chokoladepudding. Din røv. Nu vander jeg virkelig. Hold kæft, hvor smagt. Det er klamt. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor I siger, at den der... Jeg kan lugte den der. Jeg fik chokoladepudding. Skal vi tage en blå mere? Ja, okay. De er gode. Bær. Tandpasta. Smag det der. Hvad sagde du? Smag det der faktisk med pære. Ja. Det smager på med pære. Okay. Det var det for denne gang. Jeg var den der bussemand. For I er lige herovre. Ja. Ja. Klar siger lige farvel. Farvel. Giv et like. Ja, og subscribe, så bliver jeg glad. Og hvis du kan følge min kanal her, og jeg har ikke lagt en video op så længe, fordi jeg sparer til et kamera. Ja, det har du sagt. Nej, det har du Nej, ikke det har jeg sagt. ikke Ja, okay. Vi ses. Vi ses. Det var alt for den gang. Bye.